Det var kameraet, der var ude. Pas på der. Ja. Kør. Ja, er det okay? Ja, det er fint. Kom bare. Skal vi bare tage det? Eller vi kommer ikke til. Så slide den over, ikke? Der er det. Så det er den sker. Nej, tag den så nu kan du se. Jeg har det her. God plads med... Den anden side nede, ikke? Ja. Det er det fint. Jeg hjælper lige med lidt flot. Kan I mærke det? Det er faktisk meget forskel. Pas på. Yes. Det er fint. Og jeg har under. Ja, lige nu også. Jeg chiller. Okay, du skal op bag Lukas. Nej, okay, det er også fint det der. Ja, det er frækt der. Og to. Vi bare til den helt op. Pas på. Ja. Og læg. Sæt. Ja. En. Nu.